det er det eneste. Ellers ved jeg noget som helst, eller? Nej. Det kommer senere. Vi har nogle punkter, vi skal nå. Og dem kan vi godt gå lidt ind i. Der er et punkt, et alt overskyggende og vigtigt punkt, hvor det eneste, vi har en rigtig ægte deadline, og det er bygning. Til marts næste år, der skal vi have en underskrevet kontrakt, ellers så bliver der ingen friskole. Og der er det er faktisk det eneste sådan rigtig, vi skal have opnået. Så vi skal have et sted, hvor vi kan holde skolen næste år til marts. Vi skal have en underskrevet kontrakt, og bygninger skal være brandgodkendt til skolebrug. Hvis vi nu overtog noget heroppe, så kunne det være, at man kunne finde et sted, der var det i forvejen, men det kræver, det kan lade sig gøre. Men vi har et punkt om det senere, fordi det er lidt en stor, lang og træt snak. Selvfølgelig skal vi ansætte nogle lærere, vi skal have formodentlig sat noget i stand, men at få lavet en aftale med byrådet omkring overtagelse af bygninger, der skal noget finansiering til, der skal noget tid i, der skal vurderes på de bygninger deroppe, hvad vi gerne vil, og ja, der kommer et særskilt punkt om det lidt senere, og det er sådan set det vigtigste. Vi har nogle tidspunkter, hvor vi skal ind her den 22. oktober. Er det ikke der? Det er 22. og 23. Der skal vi, i år, der slipper vi så at køre til København, der skal vi bare til Aarhus. Der var vi hurtigt, så fik vi en tid i Aarhus sted. Og så til februar, der skulle egentlig anden rate, som det så fint hedder, falde, men den har vi betalt, så vi har egentlig kun vores bygningsdeadline, vi sådan rigtig skal gå op til, og så skal vi selvfølgelig forhåbentlig have en skolestart til august næste år. Men bygninger, men der kommer et punkt om det, og det er nok der, hvor vi skal bruge noget hjælp. Hvad koster det at ansøge om det, og er der penge nok i det, vi samler sammen dengang? Ja, det er betalt. Det er altså selve ansøgningen, og det er betalt, og dem får vi faktisk tilbage, hvis vi ender med at lave skolen. Hvis vi får lavet skolen, så får vi faktisk det tilbage. Okay. Hvis vi ikke får lavet, så er de bare væk. Og vi har sidste runde her, så ligesom sige, hvis ansøgningen skal, hvis vi er uantagelige årsager, skal søge om at starte skolen om et år igen, altså om 2 år, så skal vi hoste op med penge igen. De kan genbruges 2 gange. 3 år i alt. Hvor mange penge er det? Jamen, vi havde cirka de 30, der skulle til. Okay. Lokalrådet har sponsoreret de sidste. Der var ikke ret. Der var ikke lille bit smule, der er mange, tror jeg det var. 3.000, ja, 3.000 tror jeg, der manglede. Så man kan sige, at selve grundstenen i at starte en friskole, den har vi egentlig på plads. Og der kan vi sige, der er vi heldige, at det havde Sparkjær ikke. Og de er så ved at prøve at få udskudt den her effektuering, har jeg hørt i dag, af den her lukning. Fordi hvis vi skal være helt ærlige, så er skolen ikke lukket nu. Og det gør så også bygningsspørgsmålet lidt spændende, fordi der er faktisk ikke noget at handle om. Beslutningen er først taget på anden behandling i byrådet en gang i oktober. Så i bund og grund, hvis jeg stillede mig op på rådhuset og bankede på nu, så var der ikke noget at forhandle om. Fordi bygningen er stadig en skole officielt. Men igen, der kommer et punkt i bygningen til, der kan vi tage alt det der. Svært, når man har så meget det. Den kommunale skole, den lukker simpelthen i sommerferien næste år. Det ved jeg ikke. Ved I ikke? Nej. De har ikke taget beslutningen nu. Nej, det var det. og det er det, der gør, som det sker, fordi man siger, i bund og grund så bygningen er fri endnu. Jamen det. Men det er jo bund og grund det, de meldte ud i fredags. Ja. Er der nogen, der har et spørgsmål? Hvor man godt brokse over, hva'? Ja, men det er jo det, Det var bare blevet kommet ind. Nu har vi positiv hat på det. Jo, du må godt komme med indspark. Okay. Vil du sige lidt? Jamen, jeg kan bare ikke forstå det. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan de kan finde på at gøre det her mod os. Vi kæmper for alt herude. Alt det, vi har herude, det har vi kæmpet for, og vi har knoklet for det, og vi er så pavestolte af det. Og Ulrik Wilbæk, han står deroppe til indvielse af den paddelbane der, og siger, Ulbjerg-modellen, det kunne andre byer have glæde af. Se, hvad I kan herude. Og så skider han på os. Altså, det er jo det, han gør. Han tager alt fra os ved at sige, at nu lukker han skolen. Og det har han udtalt i avisen med, at han er ikke sikker på, at de her friskoler overhovedet kan komme op og stå. Hvad er det for noget fis? Altså, jeg bliver sgu sådan lidt harm. Hvad fanden er det for noget? Moral er godt, dobbelt moral er dobbelt så godt. Ja, og så, altså, det er jo ikke det, at han lukker en skole, men han lukker jo også, altså,
Vores foreningsliv, hvad tror I om det, hvis skolen lukker? Altså, Det bliver hårdt med det. det bliver hårdt, og vi skal til at kæmpe for en friskole. Altså, vi skal til at knokle endnu mere. Eller, selvfølgelig kan vi det. Jeg tror på det, for hvis der er noget, vi kan, så er det at stå sammen herude. Men jeg synes simpelthen ikke, de kan være det bekendt. Når vi har SSP-konsulenter i skolen til forældremøder, så roser de små samfund, fordi vores børn, de går til så mange forskellige fritidsaktiviteter, og det har så positiv en indvirkning på vores børns fremtid i forhold til at få fritidsarbejde og blive fastholdt i uddannelser og få sig et arbejde. Og så gør han det her. Nu siger jeg han, fordi jeg er sur ude. Hovedet er også en del af det. Det er også en del af det, det er slet ikke. Men jeg synes bare, vi gør alt det bedste for vores børn. Vi har valgt at bosætte os herude, fordi det har så stor en indvirkning på vores børn. Altså, jeg vil ikke have mine børn til at rende rundt inde i Viborg. Altså, så kom jeg lige af. Så fik du det ud. Hvis man skal lige gribe, var det et lille punkt, det du sagde. Med foreningerne, så tænker jeg faktisk, jeg ved ikke om det kommer ind, men jeg tænker, det kunne være en idé, at man samarbejder om det, fordi det hører rigtig meget sammen. Hvis vi ikke har nogle ungdomsforeninger, så har vi ikke en skole og omvendt. Vi håber det også, det bliver Så, men skal vi hoppe videre til næste punkt? Hvad er en friskole? Hvad er det for en størrelse, faktisk? Ja. De fleste tror faktisk, de ved godt, hvad en friskole er. Fordi det er jo bare en anden slags skole, men de gør det samme. Og det er langt hen ad vejen også rigtigt. Men det er egentlig meget fint, at du ikke fik brokket under punkt 1, Christina. Eller 2, var det vel. Fordi det var egentlig ret godt sådan indspark i, hvad er det egentlig en friskole er. For en friskole, det er en skole, hvor forældrene bestemmer. Det er os som forældre. Og så er jeg ked af, at jer, der ikke er forældre i skolebørnsøgende børn længere, I har ikke noget at skulle sagt. Det er forældrene. Uanset, man kan godt have andre med i bestyrelsen, man kan godt have andre hive ind og bruge det som ressource. Men det er simpelthen sådan, at det er flertallet af de forældre, der sidder i bestyrelsen, der bestemmer suverænt over den skole. Og den bestyrelse, den bliver valgt en gang om året af en generalforsamling, hvor ikke kun forældre har stemmeret, men faktisk også noget, man kunne kalde en skolekreds. Det er typisk andre borgere, der har interesse i skolen. Så man opbygger sådan en forening omkring det at have en skole. Og det er vi gode til i Julbjerg, at have foreninger. Det var noget af det første, jeg fik at vide, da jeg flyttede til området. Heroppe, der har vi cirka dobbelt så mange foreninger, som bliver medlem, eller som er borgere, og jeg tror faktisk, det er rigtigt. Så det er en foreningsskole, kan man sige. Og det er altså bestyrelsen, der bestemmer, udstikker nogle rammer, og det er bestyrelsen, der anbefaler en skoleleder til en generalforsamling. For skolelederen skal faktisk ansættes af en generalforsamling. Det er ikke bare et ansættelsesudvalg, det er en generalforsamling. Og hvis jeg har set, hvordan EU-kommissærer de sidder og bliver spurgt ind til, om de nu synes, at de kan varetage det og det og det. Det er sådan, det er at være til ansættelsessamtale som skoleleder på en friskole. Man har godt nok været igennem nogle runder, hvor der kun har siddet sådan en lille 15-20 mennesker, og så kommer generalforsamlingen, hvor alle kommer og må stille spørgsmål. Så man er virkelig på den, hvis ikke man kommer velforberedt som skoleleder. Skolelederen har så det pædagogiske ansvar, sammen med det personale, skolelederen er med til at ansætte. En friskole er en selvejende institution. Der må ikke trækkes penge ud af. Så der er ikke nogen, der sådan kan få fikse idéer om at lave et eller andet. Så kan vi hive nogle penge ud den vej. Og det er alene af den grund, at vi får et statstilskud. Det kommer vi mere til under økonomi. Men de fleste penge til en friskole kommer fra staten. Ja. Ligesom det er generalforsamlingen, der ansætter en skoleleder, så er det faktisk også en generalforsamling, der afskeder en skoleleder, hvis man ikke gør det godt nok. Jamen, hvorfor begynder vi at snakke om afskedelse allerede?
Men det er mere for at sige, det er forældrene, der bestemmer. Det er helt umuligt at komme af med en elendig lærer eller en elendig skoleleder. Det må jeg gerne sige, for jeg er lærer. Det er helt umuligt at komme af med en elendig lærer i folkeskolen. Det kan faktisk ikke. Det er sindssygt besværligt. Heldigvis forstår de fleste en vink med en vognstang. Men hvis de kører den ud, så er det er lidt nemmere. Fordi det er forældrenes skole. Det er ikke lige så nemt som nede ved Smeden, men det er nemmere. Ja. Og så er det så her, hvor det så bliver springende, fordi det er en forening. Hvis man er på en friskole, har sine børn på en friskole, så kræver det et engagement. Det bliver hårdt arbejde. Det bliver mega hårdt arbejde for os, der har været så lidt sindige at sætte os ved det bord heroppe. Men det bliver hårdt arbejde for alle. For der skal være arbejdsdage. Det bliver vi nødt til. Der bliver også noget rengøring i et eller andet omfang. Det kommer lidt an på, hvordan økonomien er. På mange små skoler, der er rengøring noget, som forældrene klarer. Det er ikke noget, man sådan har personale til. Det er man ikke råd til. Større skoler, de kan så ansætte rengøringspersonale. Det er jo tror jeg. Yes. Hvor meget det kommer til at kræve, det ved vi ikke endnu. Det er ikke helt ligegyldigt, om der kommer 40 elever, eller der kommer 80 elever. Det er ikke helt ligegyldigt, hvad det er for nogle bygninger. Der er mange ting, der kommer til at afgøre, hvad det er. Men der har vi jo heldigvis rigtig, rigtig mange skoler rundt omkring i landet, som vi kan hente inspiration hos. Nemlig alle de andre friskoler. Så er der en egenbetaling. Det koster penge at have sine børn til at gå på en friskole. Det kommer også lidt under økonomi. Det ved vi heller ikke om noget om endnu. Hvad det kommer til at koste at indskrive et barn, eller 2, eller 3 på Ulbjerg Friskole. Vi kan sige, at den gennemsnitlige pris for at have sit barn i en friskole i Danmark sidste år, det var 15.300 kroner på et år. Inklusiv SFO. Hvad er en SFO eftermiddagsplads? Er det ikke 1.500 cirka. Så for dem, der bruger SFO'en, vil der typisk ikke være den store forskel. Men om det kommer til at gælde for os i Ulbjerg, det ved vi simpelthen ikke, før vi har fået lavet nogle mere præcise budgetter. Og dem kan vi ikke lægge, før vi har en aftale om nogle bygninger. Som Kasper sagde, bygningerne, de bliver springet. Ja. Så det er friskolen. Og det er her, hvor man som lokalsamfund skal stå sammen og sige, vil vi det her? Og der tror jeg, der er 2 forskellige interessegrupper i forsamlingen. Der er nogen af os, mig selv inklusiv, der sidder og tænker, hvordan sørger vi for, at der er et rigtig, rigtig godt lokalt skoletilbud til mit barn? Det er vigtigt. Og så er der heldigvis også mange, kan jeg se, fordi jeg kender jer, der siger, jamen vi vil bare gerne, at der er en skole i byen. Vi skal ikke bruge den til noget, men den skal være der. Og det betyder noget for hele lokalsamfundet. Og de 2 ting skulle gerne kunne gå hånd i hånd. Det var det. Nu skal der spørges. Ja, nu har jeg et spørgsmål. Hvad er en friskole? Hvad er det for en størrelse? Der er 18. Måske. Ja. Hvor mange pladser skal der på en friskole? Er det individuelt eller hvad? Ja, det er individuelt. Og dog. Jeg skal lige sige, jeg er lidt rusten på friskoleloven. Jeg har ikke arbejdet med den i de sidste 12 år. Men
lovmæssigt så skal vi udbyde fra 0. til 6. klasse. Måske 0. til 7. Okay. Det er lidt uklart. Jeg ved, man får dispensation. Hvis ikke loven er lavet om, så har man i mange år fået dispensation, så man ikke behøver at have en 7. klasse. Okay. Man må køre helt op til 10. Og den her lov, friskoleloven, det er den samme lov, privatskolerne kører efter. Lilleskolerne. Det er faktisk også langt hen ad vejen den meget store del af den er den samme lov, som efterskolerne kører efter. Det er de frie grundskoler, og det er dem, der udbyder undervisning på folkeskoleniveau. Og de har. Men en nystartet skole skal have 0., 1. og 2. klasse. Efter 3 år, så skal man have 4. og 5. klasse. Og efter 6 år, så skal man have 6. og 7. klasse. Max, kan du ikke også lige fortælle, hvor mange elever, der skal til, for at de får statstilskud? Jo, men ja, ikke ret mange. Over 9 elever. Men vi får ikke et stort statstilskud med 9 elevklasser. Men 9 elever i år 1, og 15 elever efter 3 år, og når vi så kan sige, når skolen er i drift, så skal der være 24 elever, så vidt jeg lige husker. 24 eller 28 elever. Men det er ikke, det er meget, meget få steder, de kører med det, og det er ikke ret mange, især ikke ret mange af de der friskoler, der kalder sig friskoler, så kalder de sig lille skoler og har nogle helt andre måder at arbejde på. Det kan man også godt, og man kan altid lave sin skole om, men det er ikke det, der er vores intention. Så det der med, at der er nogen, der tror, at den bliver for lille, det bliver ikke til noget, fordi den bliver for lille. Det kommer ikke til at ske. Der kan være forældre, der siger, at mit barn skal ikke gå på en skole, der er så lille. Det er jo et personligt valg. Men den bliver ikke så lille. Med de tilkendegivelser, vi allerede har, så bliver den ikke så lille, at den ikke bliver til noget. Altså bare vores børn herovre, det er nok til at... Det er ganske rigtigt forstået, at du sagde godt 15.000 kroner om året. Det er egenbetaling. Egenbetaling. Når man så dividerer det med 12, så er det 12-1300 kroner eller sådan noget, man skal give om måneden. Og det er med skolefritidsordning. Det er med SFO. Og den betaler man reelt set mere for lige pt. Bare for... I Viborg Kommune? Ja. Så det er da... Det er gennemsnittet. Det er gennemsnittet. Det er gennemsnittet, altså normalvis. Altså vi kan tage, vi har en rigtig fin friskole ude i Bjergård, sådan måske fået lidt kan sammenligne os med geografisk, situationsmæssigt og forhåbentlig nogle år størrelsesmæssigt. Og der giver du omkring 2.000 om måneden for barn nummer 1. For barn nummer 1. Og så går det nedad på barn nummer 2. Og nedad på barn nummer 3, og 4 barn er gratis. Det kan jeg huske, du sagde sidst også. Så producerer du flere børn? Det er der, altså, og det er gennemsnittet er de her 12-1300 kroner. Men hvad skal jeg sige, at hvis du kun har et barn, så kan det godt ske, at det er mere end det, og hvis du har mange, så gennemsnittet vil det være lidt lavere. Så ja, det er gennemsnittet for alle børn. Men jeg synes, Ja, vi har et spørgsmål her. Så tager den længere også. Er planen, at skolen på sigt skal gå til 7. klasse, eller er det, hvad sigter I efter? Har I en plan? Ja, vi har en plan om, det tager vi ned på. Men fordi det er noget af det, vi kommer til at diskutere. Ja. Og det er noget af det, som vi skal bruge rigtig lang tid på at finde ud af, hvad er den rigtige løsning. Fordi der er... Det er jo det første, der poppede op, da vi meldte ud. Der kommer en friskole. Kom til stormøde. 90% af alle de spørgsmål, der kom. Hvad klassetrin kommer? Hvad klassetrin kommer? Hvad klassetrin kommer? Ja, der kommer i hvert fald 0 til 6, for det skal vi. Og så tænker jeg, at der er mange, der har interesse i, at der også bliver udvidet med en 7. og en 8. og 9. Det kommer vi til. Super. Der har vi en her. Jeg har et spørgsmål. Rent økonomisk er jeg ikke særlig stærk, og jeg har fuld friplads med mine børn. Ved I noget om det er noget, man kan søge om? Ja, det kan man.
når vi får statstilskud, så har vi mulighed for også at søge om noget, der hedder fripladstilskud. Og det bliver så, der indsender man til skolens ledelse, indsender man årsopgørelse for året før, så helt teknisk, det bliver regnet ud på sådan nogle ting. Og de eneste, der ikke kan få det, det er skolebestyrelsen. De må ikke. Men ellers så kan alle faktisk få del i det her. Der er sådan nogle modeller, som Friskoleforeningen anbefaler, at man bruger. Og så kan man godt få tilkendt fuld friplads. Problemet er jo bare, at vi får kun en bunke penge, der måske... Nu tager jeg jo eksempler. Hvis nu vi siger, at vi får penge til at give 4 fripladser, men der er 10 elever, der er berettiget til fuld friplads, og der er yderligere 15 elever, der er berettiget til halv friplads, så dækker de der penge til 4 fripladser ikke ret meget. Nej. Så der kan man jo bruge forskellige modeller, og det bliver også en bestyrelsesopgave at finde ud af, hvordan gør vi det? Vil vi simpelthen gå ind og sige, jamen vi har, hvis vi igen tager 4 fripladser, de 4 fripladser vil vi tildele efter ansøgning. Og så man siger, søger der, nogen siger, jeg vil gerne søge om, at mine børn de kommer i friplads, så får man en friplads, og så har man den friplads i hele sin skoletid, og først når det barn går ud, kan der så søges for en ny. Det er en bestyrelsesbeslutning, hvordan pengene bliver brugt. Man skal ikke bruge den der tildelingsmodel. Så. Skal man ikke op på et bestemt antal på et eller andet tidspunkt, for at det bedst muligt kan køre rundt i forhold til lærere og altså lønninger og alt sådan noget? Jo. Er der ikke sådan en grænse, hvor man siger, det er det, vi helst skal op på? Jo. 13 elever per lærer. Og er det så for eksempel, at man, som vi gør nu, eller først... Har du kun 13 elever, så sammenlægger du en hel del. Ja. Det gør du. Og du sammenlægger i en kort periode med 13 elever, fordi du skal jo op over de 24 elever i løbet af de første 5 år, 6 år. Så man kan sige, ja. Men det er sådan fingerregel, det er 13 elever kan finansiere en lærer. Og 20 børn i en SFO kan finansiere en pædagog, fuldtidspædagogstilling. Og det er sådan, så er der nogen, der kan strække pengene på en anden måde, og kan, altså, det kommer også an på, hvor meget man kan stamme op i jorden. Penge. Spørgsmål penge det hele. Nu skal jeg bare løs. Hvad så for eksempel, hvis jeg har en pige, der er ordblind, og hun har noget kursus, og hun skal noget, hun skal få, hvad hedder det, en behov her for eksempel. Ja. Hvordan er muligheden for en friskole? Det tror jeg, hun når inden, men der kommer jo selvfølgelig måske flere, der er ordblinde. Hvordan kan en friskole, altså, kan de tilbyde noget der? Altså noget... Ja. Nu, vi er på vej på nogle, det kommer lidt senere også. Men ja, det gør det. Det kommer ind på det senere. Men ja. Læsecenteret inde i Holkær lukker jo også. Det er også en besparelse, har jeg da læst. Ja, det er rigtigt, men jeg tror, at vi der er nogen, der er heldige. Ja, det er præcis. Ja. Ja, top. Jeg bare høre, har man fornemmelse sådan, folk udefra, udover dem, der egentlig går i skolen her, men der kommer nogle fra andre eller længere væk fra, måske? Fornemmelser er noget underligt noget. Ikke? Ja, der er nogen, der har hørt noget, men det er dejligt nemt at sige, når man står og snakker over en kold fadøl til et eller andet arrangement. Det var også bla bla bla. Vi har ikke fået nogen konkrete henvendelser. Jeg vil hellere forholde mig til det, vi ved. Vi har ikke fået nogen konkrete henvendelser på nogen. Men man ved godt, altså, der blev snakket om det. Længere ude, kan jeg høre. Det har jeg hørt. Ja, det skulle jeg sige. Jeg har skrevet med en. Hun overvejede at flytte sit barn fra Skalden, så herude, hvis det bliver til en friskole. Hun kan flytte til hende sammen økonomisk, så vil hun gerne have sit barn herude. Men igen, de har ikke fået konkrete henvendelser. Men vi har heller ikke bedt om skoleindskrivning nu. Men det giver også et eller andet positivt, at man kan mærke, at man siger noget opbakning. Udover det, der er i byen.
vi hører jo kirkeligt sammen, også med Lønnerup og Låstrup. Og der er der jo også nogle børn, som kunne gå i skole her, lige så godt som de kan gå i skole i Skjern. Så. Det kunne være nice, hvis de kunne. Men der er heldigvis fri skole ved. Ja. Ja. Nogle gange så ser vi sådan en bus køre rundt, og Fjeldsø har haft det også, samler børn op i miles omkreds. Er det en reel mulighed, eller hvordan er det at få finansieret? Og... Prøv at tage det der lille stykke papir der. Jamen det er til den anden skole, er det ikke? Tak, Mark. Den har ikke det. Nej, jeg havde ikke kigget på det her samme spørgsmål. Så jeg siger ikke noget. Den tager den her. Den tager jeg. Ja, du har brillerne på. Jamen, jeg skal ikke. Jeg tror, det er spørgsmål til ja, det var det. Det synes de faktisk også. Sådan noget som en undervisningsplan. Hvem laver det? Altså, hvem laver pensum? Er det også forældre? Det gør skolelederen. Okay. Skolelederen er ansvarlig for at udarbejde læseplaner. Almindelig praksis, det er, at man adopterer de fælles mål, eller klare mål, eller hvad det hedder lige pt. For folkeskolen. Altså at man adopterer det læsepensum, der er der. Og så har man typisk på mange skoler et eller to fag, der vil vi faktisk gerne undervise noget andet. Og så skal man lave en detaljeret undervisningsplan, som skal godkendes af tilsyn. Så der er også tilsyn i skolen. Vi får ikke bare lov til at gøre sådan noget. Så alt skal helst være i skønnestor. Men det er skolelederens ansvar. Tak. Vi har lige et spørgsmål der. Nej, ja. Nej, ja. Jeg har lige et spørgsmål angående model for skoleordning. Fordi lige nu så kører de klasse 4, 5, 6 sammen, og det er 20 elever. Vil det være det samme i friskolen? Det ved jeg ikke. Det kan vi simpelthen alt for tidligt at sige noget om. Men almindelig sund fornuft vil sige, at vi bliver nødt til at sammenlæse, indtil vi har i gennemsnit 13 elever per årgang. Ja. Det behøver ikke at være 13 elever i hver årgang. Det kan jo være 10 og 16. Så giver det et fint gennemsnit. Fordi der skal være en lærer til at passe på de der klasser. Så indtil vi har sådan et omkring 13 elever per årgang, så bliver der noget sådan lidt. Ja. Christina? Jeg er lidt nysgerrig på at vide nu i forhold til, at skolelederen er med til at bestemme pensum og sådan noget. Hvordan er det med at promovere sig udad til i forhold til at have en speciel profil? Jeg ved, at på Gæsted skole, der lærer alle børn at spille på et musikinstrument. Det synes jeg, det er fantastisk, at man også kan det. Men kunne Uldbjerg Friskole tænke sig at have en speciel profil, om det er så en grøn profil eller udeprofil, eller hvad pokker I har lyst til, at alle skal gå til synkronsvømning eller et eller andet? Altså, så må de arbejde mere for varme. Og hvem bestemmer det i så fald? For det tænker jeg, det skal jo allerede snart til at findes ud af, hvis I skal... Ja, men det tænker jeg er bestyrelsen, der skal lægge det ind som en ramme for skolen. Men det kunne godt ske, at det havde påvirkning på et valg, forældrene de træffer, om deres barn skal gå der eller ej. Det er rigtigt. Vi har ikke snakket profil endnu. Nej. Jeg er lidt ked af, at du siger, at vi kun lærer at spille på et instrument, mindst 2. Men hvad hedder det? Nej, vi har ikke snakket profil. Vi har ikke snakket om naturen. Ja, der er nogen, der har stampet lidt over, at udedagen er forsvundet. Yes. Ja. Den er blevet, så jeg tænker, der er i hvert fald, og der er også nogle traditioner og noget, der gør, at den var måske nem at dyrke op. Ja. Men det er ikke noget, der er besluttet, det er ikke noget, vi ved. Men selvfølgelig tænker jeg også, at fagligheden skal være i top. Altså. Ja. Men vi har nogle gode udearealer. Man kan blive. For eksempel. Og alt muligt andet. Er der nogle spørgsmål? Ja. Hvad er de nationale test, man har i folkeskolen? Skal man have dem i...
gå til eksamen. Så får den chok. Det er godt blevet. Ja, det vil jeg høre. Ja, altså, de har en fagforening, altså Frie Grundskolers Lærerforening hedder FGL, og den læner sig ret meget op af DLF, altså Dansk Lærerforenings overenskomst. Vi kan lige så godt sige, som det er. En lærer i friskolen tjener ikke lige så meget som en lærer i folkeskolen. Det gør de ikke. Og det gør de ikke, fordi det er eddermame sjovt at være i en friskole. Nå, men altså, det er sådan der. Det er bekendt, men jeg begynder om. Så man, altså, hvis man er lærer i folkeskolen og skifter til friskolen, så går man ned i løn. Hvor meget, det ved jeg ikke. Det er også noget med anciennitet og alt sådan noget. Ja. Men til gengæld så er man fri for national test. Ja. Jamen er det et plus, Max, at man er fri for de der nationale test? Hvordan får vi så holdt hånd i hanke med, at vores børn de faktisk lærer noget? Godt spørgsmål. Altså jeg har en kollega, hun siger, en gris bliver aldrig tungere af at blive drejet. Hvis vi nu kigger på de såkaldte overgangstest, der er lige nu, fordi de nationale test fandt politikerne efter 15 år ud af, at de var elendige, så har man udviklet de her overgangstest. Jeg har også en kollega, der hun opnåede sit mål i år. I år var der ikke nogen børn, der græd over testen. Fordi de er for svære, de er for elendige. De siger ikke noget om det faglige niveau. De tester noget, som jo ikke nødvendigvis er det, vi underviser i. Så altså, vi må gerne. Det er den enkelte lærer, også på friskolen, der kan man gerne sige, jeg vil gerne have mine børn testet. Så tester man sine børn. Og det kan man jo snakke med sine forældre om. Men de skal ikke, fordi det er forældrene, der bestemmer på friskolen. Og det er den store forskel i folkeskolen. Det skal I. Jamen, det har ikke... Altså, nej. Jeg har lovet ingen personlig endelig. Ja. Præcis som lærer i folkeskolen, at de der nationale tests, som de har haft, som nu her nationale overgangstest, de har ændret sig fra, at man tester dem i et helt pensum, men det er ikke det, vi underviser i. Så i fysik, der har vi 6 forskellige fagområder, som de skal til eksamen i. Og de fagområder, det kan fx være noget omkring vandets kredsløb. Det kan være noget omkring udledning af stoffer, eller forskellige andre ting. Men der er ikke noget omkring transformation deri, som I kender fra jeres fysikundervisning. Der er heller ikke noget om elektricitet eller magnetisme. Men det bliver de testet i de nationale test. Det næste er så, at man har lavet som udtræksfag, at vi har en naturfagsprøve, som det her, hvor fysik, biologi og geografi er slået sammen. Hvor man kan komme op omkring med bjerge, med temperatur og alt muligt andet. Man kan snakke om vandets kredsløb også der, og om skydannelse og forskellige andre ting. Men til eksamen er der heller ikke noget omkring magnetisme eller andet. Men det er der i den skriftlige del, hvis fysik er udtræksfag, så bliver de testet i et fuldt pensum, selvom det er ikke det, der står i undervisningsplanerne. Så jeg kan ikke bruge testene eller nationale test til evaluering af mine elever. Hvis jeg selv får lov til at lave en test, selv får lov til at lave en prøve, som man kan i en friskole, så kan jeg finde ud af, hvor har jeg mine elever henne? Hvad kan mine elever? Og hvor dygtige er de egentlig? Men det kan jeg kan ikke bruge de nationale test til noget, har aldrig kunne bruge det. Det har været spild af tid, og som du så siger, jeg har haft elever, der sidder og græder over, de kan ikke stave til ordene i den danske nationale test. Og så gik jeg op til skoleinspektøren med 20 af de ord, som eleverne ikke kunne. Han kunne et af de 20 ord. De andre 19 anede han ikke, hvad det var. Og det var en 6. klasse, man havde i den her nationale test. Glem det med de nationale test. De er ikke det papir værd, som de er skrevet på. Beklager. Og jeg har været lærer i 37 år. Jeg synes jo, på et eller andet niveau, så vil det være godt
at man som skole kan vurderes på en eller anden måde i forhold til andre skoler. Bare det med, at der kommer elever nok til, fordi de synes, det er en god skole. Men også ligesom, hvor man kan sige, at vi er på et niveau. Vi kan det her. Vi er gode til det der, eller gode til det der. Og sådan det ligesom giver genklang i lokalområdet på en eller anden måde. Ja, det burde man måle eller andet. Jeg tænker, jeg har svaret på det. Fordi at jeg er også en heldig vælger at være lærer. Og jeg er enig, Christina. Vi skal også holde øje med, at vores børn lærer det, de skal. Men der er lavet test, der giver mening for mig som matematiklærer. Ugreffer har lavet nogle, f.eks. matprøven, dem har I garanteret også hørt om. Den får de også alle sammen. Men skulle vi jo nøjes med matprøven. Der går vi ind og kigger på, hvad er de gode til, hvad er de ikke gode til. Hvad skal jeg hjælpe dem med det næste skoleår, for at de bliver dygtigere i matematik. Og det er jo også som forældre, der går ind og vælger, hvad for nogle test. Det er bestyrelsen, der er med til det måske. Man kan sætte en retningslinje på skolen. Selvfølgelig er det vigtigt. Men de nationale overgangstest, eller dem kan vi godt springe over. Og det skal vi lige. Nej, det er ikke os. Det er skoleleder. Ja. For det er pædagogisk. Så det er, så snart vi har ansat en skoleleder, så skal vi skulle spørge skolelederen til samtalen. Og der har I muligheden, det gør man i en generalforsamling. Hvad synes du om test? For det er skolelederen, der har det pædagogiske ansvar. Det er skolelederen, der bestemmer, om der er test eller ej. Ja. Men han kan påvirkes. Hun kan påvirkes. Jeg tænker jo ikke på bagtest eller sådan noget. Altså overhovedet. Jeg tænker på en vurdering af, hvordan skolen den er. Også der ligesom skal bakke dem op. At vi ligesom kan se, at det går sgu godt på skolen på forskellige niveauer. Altså jeg tænker på, hvordan børn de oplever, og hvordan området oplever den her skole og alt sådan noget. Det synes jeg, at man skal prøve at finde en eller anden måde, at man kan ligesom spejle sig i forhold til andre lande. Tænker, vi skal også på at komme videre. Så jeg prøver lige. Men der har man som skole pligt til at få lavet et tilsyn. Og det er godkendte tilsynsførende. Der findes simpelthen godkendte tilsynsførende rundt omkring, der laver tilsyn med skolerne. Og det er altså nogen, der kommer og følger undervisningen. Fordi det vil være en uvandt situation. Men der er tilsyn med friskolerne af uvildige mennesker, som kommer og siger, er det godt nok, det der bliver lavet? Og så bliver jeg nødt til at sige, friskolen har ikke den luksus at lade være med at lave god undervisning. God undervisning. Fordi hvis ikke der er god undervisning, hvis ikke der er god trivsel på friskolen, så har vi ingen kunder. Og undskyld, jeg bruger det ord om jeres kære børn, men det er det, det er. Og det er ikke børnene, der er kunder, det er bare sådan et biprodukt. Men I er kunder. Jeg er forældre, der vælger at bruge en betragtelig del af jeres penge hver måned på at have det skoletilbud. Det gør man ikke, hvis ikke det er godt nok. Det tror jeg simpelthen ikke på. En kort, så runder vi den her af. Det er jo ikke sådan, at vi bruger et betragteligt beløb, hvis vi allerede bruger penge på en SFO-plads. Men i forhold til Sten, så er jeg lidt interesseret i, Sten, er det ikke fordi du som erhvervsdrivende tænker, hvis du skal måske putte lidt penge i Ulbjerg skole, så vil du faktisk også godt vide, at det er et godt produkt, du sponsorerer lidt penge til. Ja, og bakke op omkring. Ja, fordi jeg tænker, der er også andre erhvervsdrivende. Jeg tænker lidt, at det betyder jo meget. Altså, det er, at vi måske startede op med 60 elever. Det gik så ikke så godt, så havde vi kun 14. Ja. Fordi at jeg tænker, at det skulle være et eller andet. Ja. Jeg tænker, at vi begynder at lukke den her. Ja, det tænker jeg også. Og det er en reel bekymring. Og jeg vil gerne gå mere i dialog med det. Vi vil gerne gå mere i dialog med det. Men det er noteret. Ja, og vi vil, altså, vi kan jo ikke love noget. Det kan vi ikke, men så det er jo det, vi arbejder for, Sten. Hele vejen igen. Ja. Så er det lukket. Så kommer vi til et spændende punkt, som vi har været lidt inde omkring et par gange, men det fylder mest. Skole. Hvor skal vi? Det er
hvor det er henne. Ja. Vi har sådan en fin papir, der hvor vi skal... Højere. Ja, vi har sådan en fin papir, der hvor vi skal nogle punkter ned. Det er jeg ikke så med, fordi lige inden jeg skal ned og træne ungerne til fodbold, der bliver jeg ringet op inden for Rådhuset. Jeg har lidt vundet opgaven med det her med bygning, for at finde ud af, hvad fanden gør vi. Og løb lidt panden mod muren, så jeg bestemte på, nu skriver jeg til en ny politiker hver dag. Der var en ring tilbage i dag, lige en fodboldtræning. Og det der papir der, det kan jeg sgu ikke huske noget mere. Det kan jeg godt, jeg kan tage de overordnede punkter. Vi skal være et sted. Der er 2 muligheder. Vi er der, hvor skolen er nu, eller vi er ikke der, hvor skolen er nu. Så grund der. Og vores klare holdning, vores håb, det er, at vi bliver det samme sted. Det er det, vi gerne vil. Det er fantastisk areal deroppe. Vi har muligheden for at lave en børnehave ved siden af. Det kommer også som punkt senere, men det er jo en af tingene, vi vil gerne tage børnehaven med. Det skal vi også bruge bygninger til. Der er den gamle fodboldbane deroppe, der er en multibane deroppe. Børnene kan bygge deres hule, de kan holde deres huler. Det er rigtig, rigtig fedt. Men det kræver, at vi får fat i bygningerne deroppe. Og det er lidt det springende punkt. Det er det eneste sådan rigtige deadline, vi har. Det er inden 1. marts næste år, vi skal have en underskrevet kontrakt på bygningen. Og de skal være godkendt. Det er mest det første, jeg regner for. Jeg havde en snak her før, som sagt for det er så 3 timer siden nu, om hvordan og hvorledes, og hvordan det hele det skal foregå. Nummer 1. Børne- og ungeudvalget skal ligesom godkende, at vi gerne vil lave friskole. De skal være med på planen, for det er dem, der har bygninger. Som jeg sagde tidligere, bygningerne er ikke fri nu. Beslutningen er faktisk ikke taget. I løbet af den næste måned, der kunne de alle sammen vente på tallerken og sige, at vi vil gerne beholde skolen alligevel. Og så er de ikke fri. Og så må vi se, hvad der så sker. Men jeg tror, det vi nok kommer til at arbejde videre med, det er, at de påstår trods alt, at de er enige alle sammen, så lad os antage, at til oktober, så har vi noget at snakke om. Men vi skal også rigtig meget i gang til oktober, hvis vi skal nå det. Fordi der er ikke langt fra oktober til marts, hvis vi snakker forhandlinger med kommunen med det. Hvis nu, at vi skaffer de der 1,6 millioner, og vi har 6 i skolen over de 4 år. Vi kan ikke bidrage med det. Vi må ikke selv betale. Nej. Der må ikke være egenfinansiering på skole for folk. Det er jo så en af tingene, der gør det lidt. Altså. Men igen, den beregning vil jeg næsten love, at den går i minus, når de er færdige, fordi de skal fragte nogle børn. Og lad os nu sige, at vi så ikke tager den skole heroppe, vi ikke overtager den. Altså, den skal stadig holdes ved lige. Den skal stadig holdes varm. Der er nogle forpligtelser med Kultur- og Fritidscenteret, som skal overholdes. Så de kan ikke bare lukke den ned. Så bygningerne kommer til at stå, formodentlig brugt til ingenting. De har alle mulige planer deroppe. De prøver, i min bedste overbevisning, at trække sig lidt rundt med Manesien, men prøver med det må vi så finde ud af, hvordan vi kommer rundt om. Var det ikke noget med sidste gang, at det her ligesom var over at vinde, at kommunen snakkede om, at de ville beholde bygninger deroppe til at og lave en kulturskole. Ja. Ja, det har jeg også hørt sidste uge. Vi troede jo faktisk, at vi havde lidt en aftale derinde med, at det var ikke noget problem. Men så var der nogen der fandt ud af, at vi skulle lave det. Og så stod vi jo lidt på håret i postkassen. Men vi tror ikke på, at de ville gøre det. De har naturskole ned i. Og hvis børnetallet falder, så må der alt andet lige være mindre tryk på den der. Så jeg tænker ikke, de kunne prøve det. Men lad os nu se. Altså, det kræver også, at vi har noget, vi skal komme med. Og så det, jeg så fik at vide, der jeg fik en god snak omkring, det er altså, lad os sige, at vi får lov til friskolen. Vi skal så have lov at købe. Og det var der også lidt tvivl om, hvorvidt at det overhovedet kunne nås, eller leje, eller hvad man vil gerne, om vi overhovedet kunne nå at få noget stand inden sommerferien. I Sparka, der er de helt på bar bund, fordi de har ikke nogen friskoleansøgning. Så de arbejder på at få udskudt den her lugte et år, så de kan nå til en ansøgning, og de kan lave en friskole, og så kører skole. Det kan man sige, det kunne vi måske godt hoppe med på, hvis det var. Så skal vi bare igennem friskoleansøgning igen, og så skal vi have de der 30.000 til at ansøge med. Det overlever vi også nok. Men jeg tænker, vi er nødt til at lege med tanken om, at vi rent faktisk gerne vil have skolen. Der er et alternativ, der hedder, at vi kan stille nogle pavilloner et sted. Man kan købe nogle fine færdige pavilloner og lege dem i 3 år, hvis det skulle være et eller andet midlertidigt byggeri, hvor vi måske ikke, det er der sikkert nogle af jer, der ved mere om mig,
kan komme afsted med at sige, at det er det midlertidigt, så vi skal ikke have alle mulige mærkelige lokalplaner og alt for mange byggetilladelser og høje papir, hvad nu kan slippe sted med. Hvis vi så skal overtage bygningerne op, det er nok der, hvor der kommer til at være nogen forhåbentlig herinde, der har lyst til at give en hånd, fordi jeg er ikke håndværker, jeg er ingeniør. Jeg kan alle mulige mærketing, men jeg tænker, der er nogen, der vil være bedre end mig til at gå en tur med rundt og kigge på det deroppe. Hvad er i stand? Hvordan er standen generelt deroppe? Er VVS'en i orden? Er taget i orden? Det ved jeg, vi har. Nu er du lidt med i Thomas lige nu, der er blevet snakket om. Hvordan er det taget? Er der noget deroppe, der ikke skal være der? Sådan ting, som man synes er blevet fyre, asbest for eksempel. Er der noget, vi skal have tjekket? Skal vi have kigget på, hvad er der egentlig deroppe? Risikerer vi at stå med en asbestfælde? Det har vi ikke lyst til. Så på et eller andet tidspunkt, så kunne vi godt tænke os, at der var nogle af de lokale håndværkere, der gad at gå en tur med derop. Bare ligesom for, hvad er oppe og hvad er nede. For så ende ud, at vi har noget at forhandle med. Og når vi så kommer til det punkt, og det er så der, hvor jeg havde en snak i dag med en politiker, at det er også fint nok, hvis vi køber det for at drive en skole, så køber det med det formål, den er bygget til, og så rent juridisk, så skal de sælge den til markedspris. Så er der ikke noget med at frem og tilbage, op og ned, der er ingen forhandling, det er en ejendomsmægler, hvad det koster, hvis det er. Det vi så også ender i, det er i bund og grund, at vi kunne ende med at eje grunden for tur- og fritidscenter ligger på. Det ved jeg ikke, om det er en fordel eller en ulempe. Samme friluftsbad, det er en stor matrikelgrad. Så der er en masse ubekendte omkring de skolebygninger der, som de skal have slået nogle døre ind på og have fundet ud af, hvad vi gør. Det kan også være, at vi kan lege det, og det vi egentlig har fået, det vi egentlig jeg har noget at snakke med ham i dag, det var, at så skal vi lave det, så skal vi i bund og grund have snakket skolen ned til, at det vi reelt overtager derop, det er en barmark. At bygningerne er nul værd. Og helst negativt. Fordi altså, man kan ligesom sige, at hvis det er en barmark, så skal der også rives noget ned, og det skal vi stadigvæk betale for derinde. Og det er lidt der, hvor at på et eller andet tidspunkt, så vil vi nok gerne lave en såkaldt arbejdsgruppe, hvor forhåbentlig nogen af jer vil deltage, men ligesom at vurdere, hvad er bygningens stand op, og så skal vi på en eller anden måde have forhandlet en pris i hus, og man kan ligesom sige, skal vi nå det inden marts næste år, så skal det gå stærkt, og vi kan reelt set komme i gang, før de har taget beslutningen til oktober. Så Hvornår i oktober? Vi er lidt i tvivl. Nej, de fejrer sig også. Jamen det er lidt forskelligt. Nogen anden eller enten den første oktober. Ja, sidste oktober tror jeg altså, men jeg er ikke sikker. Der er nogen, der siger den 2. oktober, det kunne være fint. Hvad for noget? Den anden der snakker vi 2. oktober. Det er jeg altså helt sikker på, at det er det der står. Er det det? Det er først der, hvor de har beslutningen, og så først efter det, kan de så egentlig begynde at tage stilling til, de kan sælge til os, eller hvad det er. Ja. Altså det jeg gør, nu har jeg ikke nået det her, men det jeg gør, når jeg kommer hjem, det er, at jeg får at vide, at jeg skal tage kontakt til alle, der er nogen samlet, for ligesom at få en dialog i gang nu. Ja, for der er nogen, der skal have fingrene ud til. Der er nogen, der skal have virkelig meget fingrene ud, og det så er det ikke der. Desværre en af dem. Om du tænker på, hvor langsomt og hvor kløvet, som der skal være, og uddannet og ting der, så tænker jeg lidt på, at hvor der hen kan jo. Ret hurtigt. Jo. Fordi at jeg tænker det der med forhandling med politikere og sådan noget, og udvalg og alt det der, det er så skrækkeligt noget for mig. Ja. Det kan tage flere år. Ja. For ingenting. Ja. Men man kan ligesom sige, der kan vi så også, vi har Christina herovre, hun har garanteret vokset så meget ved, indtil at de får fingrene ud. Det kunne være rigtig fint, hvis vi ligesom får lagt pres på at det her, det skal ske nu. Men jeg tænker, mere sådan noget for eksempel de der pavilloner. Ja. Hvad vil det koste? Hvis du kan finde det koster i gennemsnit, jamen det, ja, altså vi skal have et sted, og en klasse koster ca. 20.000 om året. Om måneden. Om måneden, ja. Men også skal stå hen og så. Og lige sådan har vi nogle lokaler, vi ellers skal bruge som alternativ. Ja, det der er. Vi skal helst have det samme et sted. Det er sådan også, der er lidt regler omkring det. Det skal helst, friskolen helst være på en matrikel. Det er sådan lidt en underlig en, fordi det ser også ud som om, den er blevet lidt op, nemlig. Men på grund af Tvind i gamle dage, så skal tingene være på en matrikel.
Men det ser ud som om, de har blevet lidt op på det. Vi kan ikke rigtig blive klogere på det. Det er sådan lidt en kringlet lovtekst, der er omkring det. Men det er sådan noget, jeg tænker på, at det er om at få noget af så hurtigt som muligt, så man har en plan, så man også kan stille lidt i hovedet. Ja, lige nok. Og det er også dem, der skal gå ud til en fabrik, det er et problem. Ja, det er den udvalg, der skal godkende. Så skal det jo ikke og det er rigtigt. Og det har vi også snakket om, at vi skal have en plan B. Om ikke andet for, at vi måske opdager, hvis vi bremser salget af skolebygningerne, så laver de en friskole alligevel, og så har vi en friskole og problem med bygningerne. Så er det måske bedre kun at have en af de to problemer på hovedet. Så ja, vi skal have en plan B klar. Helt sikkert. Så siger al respekt for de lokale håndværkere. Jeg kender ikke alderen på bygningen deroppe, men bekymringen ligger der i. PCB og farlige giftstoffer osv. Det kan man ikke se med det blotte øje. Der skal man måle ind i cementen, og det kan en lokal håndværker jo ikke se så ud af. Så vi skal jo nok have noget mere professionelt måleudstyr på selve bygningen, for at være sikker på, at man ikke står med en omkostning i det fald, at den ikke kan godkendes, eller at det skal raves ned, eller har man givet nogle penge for noget, der skal raves ned, står forældrene sammen med den gæld solidarisk? Nej, for der er ingen ejer. Det er en selvejende institution. Det er en selvejende institution. Det er sådan bund og bund et... Så er det banken, der taber pengene, eller? Ja, det kunne man godt sige. Hvis det er svært at låne penge som friskole, så bund og grund, så er det bare nok konkurs, må det jo gøre. Okay. Så nej, og det er lidt, men det er jo lidt den samme ting, vi står med her. Altså også, det er det, vi vil gerne, hvis vi gerne vil have det, altså vi vil jo rigtig gerne have, at den ligger deroppe i skolen, fordi det er et fantastisk område til det. Men det kræver også, at vi kan overtage bygningen fornuftigt. Ergo, at hvis der er tale om sådan noget der, jamen altså, så må kommunen i princippet levere en bar mark til os. Hvis det skal være det, så må dem, der står med oprydningen. Og det er så dem, der står med regningen for at finde ud af, om det er der. Det vil også være fordelagtigt. Ja. Men lige nok i samme årsag er det ikke mig, der skal gå rundt deroppe. Ja. Fordi det er ikke mig, der ved, hvad der skal gøres forhen. Nu kan jeg så sige lige nøjagtigt med skolen, med alle de ombygninger, der er været, og der er cirka 2.000 prøver, eller 4.000 prøver, der er taget i forvejen. Så man ved faktisk temmelig klart, hvad der er i skolen. Ja. Både med asbest, med PCB, med fuger og det hele, for de ligger i gamle testdeler, og de er ikke kontrolleret. Man ved udmærket godt, at den ene længere fuld af, der er hele taget asbest på. Man ved også godt, at der er nogle fuger på de gamle vinduer, der er fuld af PCB. Det ved man allerede. Men bare kommunen ikke lukker øjnene for det. Ja, og så bare gør sådan her. Det kan man lige til det. Det er derfor, at skolen måske kan havne i et negativt beløb, at man faktisk skal have penge for erstatning. Ja. Det var bare sådan, at vi har sådan et forsamlingshus hernede, som også er en selvejende institution. Kan sådan et lokale her bruges? Det er ikke så meget udlejet i hverdagen. Ja, altså hvis vi får en vild tilslutning, og vi ender med at starte med 7 klasser, så kan det godt ske, at det bliver glemt. Men ellers så... Men det er små. Og så er der tilhørende hvid skolelederbolig overfor. Ja. Altså i forhold til det med lokaler, der har vi jo også en anden debat kørende, fordi vi i lokalrådet er blevet kontaktet af landdistriktsudvalget, og en del af jer har været med til møde hernede i forsamlingshuset om mødesteder i Ulbjerg. Og meldingen fra landdistriktsudvalget har hele tiden været, at vi skal flytte mest muligt ind under skolens tag. Det melder de ud ganske få måneder før, der så kommer en lukning af skolen. Landdistriktsudvalget og børn og unge, de har samme direktør, men hvor meget de ellers snakker sammen om, hvad de foretager sig, det ved jeg ikke. Jeg har hele tiden været imod, og det er lokalrådets holdning, at vi er imod at flytte en hel masse ind på skolen. Det er især lokalhistorisk arkiv, der er pladskrævende, som man gerne vil flytte derop. Vi stillede spørgsmålet, hvad så, hvis skolen lukker? Og der var svaret fra landdistriktsudvalget, så er der plads nok. Og det er også rigtigt, men de ønsker at sælge Grøndalscenteret for at spare driftsmidler. Men driftsmidlerne på en tom skole deroppe er betydeligt højere end på Grøndalscenteret. Så det hele giver ingen mening. Der er simpelthen ingen sammenhæng i den måde, de strikker det sammen på. Det har jeg meget, meget svært ved at acceptere. Men jeg synes også, som det ser ud nu, med den udmelding, der er kommet om at lukke skolen, så skal vi modarbejde alt, hvad vi kan, at der bliver ændret på mødestederne nu. Den proces, den skal bare forhales alt det, man kan. Så lad det endelig sejle.
Det er spørgsmålet om bedre. Det er også en mulighed. Det er også en mulighed. Det vil være. Har tag over hovedet. Det er en mulighed. Altså købe eller leje til at starte med. Vi må se, hvad der kan lade sig gøre. Altså, der er en masse deroppe, der skal falde. Altså igen, kultur- og fritidscenter ligger i princippet på samme matrikel. Så det bliver lidt kringlet det hele faktisk, hvordan det lige skal strikkes sammen. Så det kan godt ske en mulighed af at leje det først i en periode. Og det vil jo egentlig være rigtig fint. Omvendt får vi kommunen til at leje noget ud, som de i bund og grund har lukket, og begynde at renovere på det og sådan noget. Det kan jeg godt være lidt vej for, fordi der er ting deroppe. Altså jeg ved, inde i min klasselokale, der er en fast spand. Det er når det regner. Så der er i hvert fald plads til forbedring deroppe på det punkt. Og spørgsmålet om kommunen de vil renovere på det, når de har lejet det ud til os. Hvordan kan det være, han har sagt, okay, at bygningerne er der sådan nu, når det er en folkeskole? Hvorfor skal de ikke ændre på noget, hvis vi skal ændre noget i det øjeblik, vi bliver en friskole, for at få den godkendt? Jeg tror langt hen ad vejen, der er det også et spørgsmål om, det er faktisk et ord, der er kommet igen, både i skolebestyrelsen og også i den her dialog fra vores side på mange måder, også omkring udmeldingen af, hvordan skolen blev lukket, også over for personalet. Det er simpelthen ordet ordentlighed. Altså, det eksisterer ikke. Det eksisterer ikke derinde, men den synes jeg ikke, vi skal gå videre på. Vi skal se fremad. Vi er her for at gøre det bedre for børnene. Så jeg synes, vi skal som minimum sørge for, at der ikke skal gå fast for, at vi ikke får vedtaget. Christina? Jeg kunne bare godt lige rigtig meget ønske mig en pengestærk finansmand lige nu, der kunne bygge en midlertidig skole ude der, hvor Jacobsen de bevarer jord. Ude på, hvad hedder den der stadionvej? Hvad? Der er jord. Ja, jamen det fjerner vi sgu da bare. Men det er bare fordi, at hvad det hedder, så har vi en skole derude, ikke? Og så med tiden, så får vi jo så overtaget deroppe. Og så kunne der blive de der sådan noget erhvervslejemål derude, som Kurt Johansen, han har snakket så meget om, han godt ville have. Fordi så kan vi også få flere erhvervsdrivende her i Ulbjerg. Det er jo bare sådan. Ja. Det var vi også ved at tænke på, at det er lidt langt derude, men vi har den her kære spejderklint derude. Kan vi ikke købe den tilbage? Så er vi sgu da i naturen. Der er lidt transport derude, men kan vi ikke løse det? Det er nemt for os. Ja. Hvor er det godt, Torkel, han sponsorerer lidt grus til, hvis det skulle. Er nogen, der sidder med lige det sidste? Så går vi videre nu. Det har Max. Ja, jeg tænker bare, at vi vil rigtig gerne have nogen til at gå ind og hjælpe Kasper. Det er vigtigt. For vi bliver meget nødt til at sige, vi prøver at overskue mange ting i gruppen her, og Kasper han trak den her ikke? Men det gjorde han. Han skal have noget hjælp. Og hvis han får hjælp, så skal det nok lykkes. Søren og jeg, vi sad lige, da hun sagde, at vi kan bruge menighedshuset. Og så tænker jeg, jeg har det andet lokale dernede. Så hvis vi lige, der skal måske nogle andre lamper op, så har spejderne et lokale, så har vi det her, så det er tæt på hinanden. Her kan vi sagtens have en skole. Det skal nok lykkes. Vi skal bare have den bedste løsning på sigt. I første omgang skal vi bare have det til at lykkes. Og ja, vi vil helst have skolebygningerne. Og nej, ikke hvis de er springgiftige. Men vi skal have nogen til at arbejde med det. Og finde plan B og en plan C helst også. Jeg tror både han og jeg er interesseret i, at plan C, det er den der med spejderne og minuslut. Super, så hopper vi videre til det næste punkt. Nummer 6 ud af 12. Personale. Ja. Jeg vil forsøge at gøre det kort. Det kan godt være sådan. Men det er faktisk, nu har vi opdraget til dialog og debat, og det bliver faktisk lidt svært omkring personale. Fordi initiativgruppen har tavshedspligt. Ikke ved lov, men fordi vi faktisk går op i det her ord ordentlighed. Så vi kommer ikke til at snakke person på nogen som helst måde. Der skal ansættes et personale, og der er allerede nogen, der har pippet, jamen hvad med dem, der er der i forvejen?
der er jo ingen, der siger, at de har lyst til at være ansat på en friskole. Det skal de hver især gøre op med sig selv. Og så ved de godt, håber jeg, og ellers så skal de nok få det at vide løbende, at de er velkommen til at prikke til os. Og det vil ske i al fortrolighed. Der er ingen, der får det at vide. Hverken andre borgere, ikke deres nuværende arbejdsplads. Og hvis der er nogen, vi desværre ikke kan ansætte alligevel, så er der heller ikke nogen efterfølgende, der får det at vide. Så det er ikke sådan, at man kan sige, at man er sorteret fra. Nej, det kan jo lige så godt være selv. Og det er sådan lidt ømtåligt, det her. Men det er jo desværre sådan, det er. Fordi det er ikke os, der kan fyre lærerne og pædagogerne og rengøringspersonalet og på skolen. Det har vi ikke gjort. Og de er faktisk ikke fyret endnu, fordi de er ansat af Fjordklønskolen. Så vi kan jo gå ud fra, at de på en eller anden måde indgår i den store kabale på den fremtidige Fjordklønskole. Men derfor kunne det jo godt være, og det har vi jo fået henvendelser på, har I husket at spørge, har I husket at spørge? Og nej, det har vi ikke, for vi gør det ikke. Vi lægger en følge, eller vi lægger beskeden ud om, at I er velkommen til at henvende jer til os. Og så vil det være den vej igen, at der kan være noget personale, der går igen. Vi kan ikke gøre det på andre måder. Vi vil ikke gøre det på andre måder. Og så er det jo sådan, at vi har brug for en masse forskellige kompetencer. For eksempel spurgte du til ordblinde. Vi har brug for en læsevejleder. Vi har brug for en læsevejleder på en eller anden måde. Om det er en af dem, der skal være fastansat på skolen, eller det er en kompetence, man køber ind et andet sted fra, det er noget, vi skal finde ud af. Men vi har brug for nogle forskellige kompetencer. Og jo flere af de kompetencer, vi kan samle på det personale, der er til hverdag, jo bedre. Men vi har ikke råd til at ansætte alle mulige mærkelige mennesker, som man har på en stor folkeskole. Så derfor vil der også være kompetencer, vi kan se igennem fingre med, at sige, okay, det er måske ikke lige nu, at det er vigtigt med fysik-kemilærer, i hvert fald ikke før vi skal til at have det som fag. Men det vil jo måske være på sigt. Hvis man så har en god ansøger, der har en fysik-kemi kompetence, og vi har en ambition om at skal føre op til 9. klasse, så er det også noget, man skal kigge ind. Og det betyder, at der måske ikke er plads til en anden, der ikke har den kompetence. Så det er et stort puslespil. Så vi kan ikke love nogen ansættelse. Vi kan love, at vi gør det ordentligt. Ja. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Jeg tænker, det er heller ikke sådan noget rigtigt at diskutere omkring det her. Jeg har et spørgsmål. Ja. Kunne man tænke sig, at hvis der går nogle pensionerede lærere rundt, at de ikke arbejder fuld tid, men vil gerne tage for eksempel 5-10 timer, der passer til nogle enkelte fag. Ja. Ja, alt kan lade sig gøre. Ja, jamen det var bare altså... Ja, alt kan lade sig gøre, alt er tilladt. Og der er jo heller ikke, krav om, at man er læreruddannet for at undervise i en friskole. Det er jo ikke noget krav om. Det er der i praksis heller ikke i folkeskolen i dag. Men der er ikke noget krav. Fordi det er skolelederen, der har det pædagogiske ansvar. Så hvis skolelederen siger god for, at Sten han kommer og underviser i sløjd, det hedder det ikke håndværk og design. Ja, så er det godt, Sten han ikke kan tage håret alligevel. Så må han gerne det. Ja. Så der kan man godt få kompetencerne stykket sammen lidt på små hold. Jeg har et spørgsmål der. Ja,
Jeg tænker på, hvad med en skolepsykolog? Ja, vi kommer også lidt senere. Men PPR, som jo er en kommunal... PPR, det er den her pædagogisk-psykologisk rådgivning, som Viborg Kommune har. De skal også servicere os som friskole. Der er ingen forskel, for de er nemlig ikke skolepsykolog for en skole. De er skolepsykologer og inklusionsvejledere og hvad de nu ellers har af forskellige personer derinde. Det er de for børnene i kommunen. Det vil sige, at det er altså hvert barn, der i princippet har en skolepsykolog. Der er ikke ret mange, der ved, at der er ikke ret mange af børnene og deres forældre, der ved, hvem deres skolepsykolog er. Men alle børn har i princippet en skolepsykolog. Og det har de også på en friskole. Ole? Ja, vil man ikke være tvunget til at skal ansætte skolelederen, inden skolen starter, hvis det er den skoleleder, der skal sætte rammerne? Gerne til januar, februar. Ja. Fordi skolelederen skal også med til at sætte eventuelt lærer. Jo, der vil i hvert fald på en eller anden måde skulle være lavet en aftale med en... det vil være, jo hurtigere, jo bedre. Men den økonomiske ramme skal man have fundet inden så jo til den del, hvor man får ikke statstilskud børn til indskole i 25. Man får ikke penge på forskud. Jo, det kan man godt. Der er sådan lidt noget kringlet noget. Det er igen sådan noget... Ja. Der er lidt noget kringlet der. Du kan faktisk godt få det første år inden skole, der netop er det der. Men omvendt, så bliver eleverne først talt i september, så det bliver sådan lidt en underlig størrelse. Det gør det. Men ja, og der bliver noget med, det er jo ligesom alle andre, der skal starte en virksomhed. De skal have en økonomi eller en kredit. Yes. Nu sagde du lige ordet økonomi. Det er det næste punkt. Så jeg synes egentlig, vi skal op til det punkt, der hedder økonomi. Ja, der er ikke så meget at sige. Vi skal have noget startkapital af en eller anden art. Vi får omkring 50.000 fra staten om året per elev, og så plus egenbetal. Men vi skal stadig have noget startkapital. Det er så lidt kedeligt en. Og så skal vi have lavet en selskab. Altså igen, der bliver nok noget med en arbejdsgruppe på et tidspunkt, hvor vi skal have noget hjælp til ligesom at få det her stablet på benene. Det kan tages. Og så skal vi have lavet det, der hedder en støtteforening. Det er egentlig nok det springende punkt på det her med ligesom at sørge for, at børnene de har lige det der ekstra. Fordi støtteforeningen må som sådan ikke bidrage med drift. Det bliver lidt ligesom kommunekassen. Vi har driftsbudget og et anlægsbudget, men støtteforeningen må bidrage med forskellige ting. Det kan være nye computere til alle børn. Det må de gerne betale for. De må gerne betale for lejrskole. De må gerne betale for noget fedt klasseinventar. Fordi det er indkøb. Altså det må man gerne. Men de må ikke være med til at betale husleje. Så man kan sige, har vi en rigtig god støtteforening, så har vi muligheden for at give børnene en fed lejretur, nogle fede computere, noget rigtig fedt udstyr til sløjtlokaler. Nu det ligner det sløjtlokale, jeg gik i, dengang var deroppe for snart 30 år siden. Altså det er sådan lidt sjovt. Man kan sådan nærmest rundt op stadigvæk. Der er plads til opgraderinger her og der, og det er sådan noget støtning, så det falder lidt i den samme kategori. Det skal vi have lavet, og vi skal nok have lavet det hurtigst muligt. Vi skal også lave en måde at tage imod donationer, og der har lokalrådet lovet at hjælpe til at starte med, indtil vi får lavet en decideret støtteforening og eller en såkaldt selvejende institution. Må man have lov til at låne penge til startkapital med sådan en støtteforening? Der kommer vi ud noget jura, jeg ikke ved nok om. Altså hvis der bliver samlet penge ind i en støtteforening, så kan skolen låne de penge. Ja, til at komme i gang med noget af. Altså. Det er jeg ret sikker på, kan lade sig gøre. Ja. Så kan det jo senere blive afdraget i donationer. Ja. Ole. Ved man noget om, hvad det kræver i startkapital? Altså når man er millioner, eller 5 eller 10, hvor meget skal byen sammen? Bund og grund nej. Man har ikke hørt de andre, hvad de starter med. Nej, og det er lidt forskelligt også, fordi nogen de får lov til at oversætte skolen. Altså nu hørte jeg en pris for skolen deroppe, der hed, det var i hvert fald vist antal millioner, hvis de blev købt som en skole.
allerede der, men man kan ligesom sige, altså, du skal formodentlig have startkapital til at kunne ansætte en skoleleder sådan i et halvårs tid, og jeg aner ikke, hvad beløb vi er ude i der. Så jeg vil sige, altså, slag på tasken 1 million eller 2, vil jeg sige, vi skal bruge for at komme i gang. Uden at vide det, og det er helt fuldstændig bare lige trukket ud af baglommen. Det er nok der omkring, vi er, jeg tror. Ja. Jeg har også et forsinket gæt. Hvis vi lader være med at tænke på bygninger, så kommer vi rigtig langt for en 300-400.000. Helt afsindigt langt for en 300.000. Og det lyder af mange penge, men der kan findes penge mange steder ved fonde og ting og sager. Det er hårdt arbejde. Christina? Det var bare lige, jeg husker sådan svagt fra dengang idrætsforeningen, de skulle have bygget et nyt klubhus. Der mener jeg, der var nogen, der var ude og stemme dørklokker ved alle, hvor de simpelthen satte sig ned og fik fortalt, og vi så tegninger på, hvad det var, de gerne ville have, om vi ville støtte på den ene eller anden måde med noget arbejdskraft, eller med nogle penge, eller på anden vis. Sådan synes jeg også, vi skal på en eller anden måde ud og stemme dørklokker. 2 stykker, der er sat ind i, hvad der skal fortælles og hvad der skal siges. Både i forhold til indskrivning af børn, støttekroner og hvad man ellers kan arbejde med eller gavne med. Fordi det kan også godt ske, at min mor og far kan bidrage med et eller andet, selvom de ikke lige kan levere nogle børn. Ikke? Altså, og der tænker jeg, det er jo måske også en idé, at vi allerede får nedsat sådan et udvalg, der ved noget efter. Pædagogiske rammer. Ja, og meget af det her har vi jo ind under, fordi det er også noget af det, der betyder noget for følelser i projektet. Men lad os tage den i den nemme rækkefølge. SFO, det kommer, fordi ellers så er I på bagdelen som forældre, hvis børnene de skal hjem allerede klokken 12 eller klokken 1. Så ja, der kommer en SFO. Børnehave. Det har vi en idé om er en god idé. Og det har vi også allerede nævnt. Kasper sagde, at vi skal have et sted, den kan være. En bygning til det. Så ja, vi tænker også børnehave. Men det er ikke noget, vi ved endnu. Det kræver faktisk, at børnehaven bliver lukket. For det har de faktisk ikke besluttet. De har besluttet at lukke skolen, og skolen er leder af børnehaven. Men det er Fjordklyngeskolen, der ejer Mølleparken. Det er jo ikke Guldbjerg Skole, der ejer Mølleparken. Så det ved vi faktisk ikke. Men må ikke de kan overtales til at give den fri. Uanset om den er der eller ej, så er der ikke noget, der forhindrer friskolen i at starte en børnehave. Det skulle da bare være ordentligheden igen over for den møllebakke, hvis den består. Så mit bedste bud er, at inden for en overskuelig årrække, så hører den børnehave, der er i byen, til friskolen. Men det er ikke nødvendigvis noget, der sker fra starten. Det kan vi simpelthen ikke sige noget om. Og så den, som vi har været inde omkring, klassetrin. Jamen, vi skal jo starte med det, der er deroppe i dag. 0 til 6. Og det selvfølgelig gør vi det. Og så vil det være interessen, der afgør, om vi kan få det til at vokse. Om det bliver til 7., 8., 9. klasse. Lige frem at tage kampen op mod den private real inde i Viborg til at lave 10. klasse, det er måske helt overkant. De giver heller ikke så mange penge i statstilskud, så det er faktisk en dårlig forretning af 10. klasse. Så den kan vi vist godt udelukke. Men det kræver jo, at der ligesom er nogen, der synes, det vil vi gerne. Og på nogle friskoler, der er det altså en selvfølgelighed, at de har udskoling. På nogle friskoler, der øger de antallet af elever altså de har elev max på hver årgang, og det øger de, når de kommer i udskoling, fordi
de ved, der er nogle andre skoler, der så kunne levere udskolingselever til en friskole. Fordi alle steder rundt omkring os er der folkeskoler, der kun går til 6. Hvis der lige pludselig er en udskolingsskole her, så kunne det være, at man kiggede andre steder, end der, hvor man er vant til at kigge hen, hvis man er utilfreds med det. Men det kræver, at der er nogen, der synes, at det vil vi gerne. Og der er nogen, der allerede snakker, dem der går i 7. nu, de er jo mange. Jeg ved ikke, hvor mange de er, 13-14 stykker. Hvad? Nej, dem der... Nej, dem der går i 7. nu, er de ikke mange? Ja, så det havde jo været fantastisk. Jamen så skal vi da starte med 8. klasse næste år. Men jeg tror ikke, det er realistisk at bede dem om at træde ud af det nye fællesskab, de er i Skals, for så at flytte hertil igen i 8. og så måske på efterskole i 9. Fordi der er også mange af dem, der tager på efterskole i 9. Så vi skal heller ikke være naive og tro, at alt bare kan komme til os. Og når vi så begynder at have interesse til gengivelse sådan noget, så vil vi rigtig gerne høre fra dem, der også har interesse i at komme i 7., i at komme i 8. og i at komme i 9. klasse på Ugelbjerg Friskole. Hanne har Ja? Det skulle man jo så også tale med eleverne om. Nej, taler vi med for deres forældre? Ja, men selvfølgelig, men jeg tænker også, børnene skal høres, vil I fortsætte det her, eller vil I gerne skifte skole, eller kunne I tænke jer at komme tilbage til Ugelbjerg, hvis det var? Men det tænker jeg er en forældreopgave. Ja, det er en forældreopgave at snakke med sine børn. Så det vil, når vi melder ud, nu kan man give tilkendegivelse, man kan skrive sine børn ind, eller man kan give tilkendegivelse. Der vil vi give dem, gøre mulighed for at tilkendegive, vi vil faktisk gerne have en plads i 7., hvis der bliver oprettet 7. Vi vil gerne have en plads i 8., hvis der bliver oprettet 8. Og vi vil gerne have en plads i 9., hvis der bliver oprettet 9. Og så må vi se, hvad den tilkendegivelse giver. Vi er ikke, vi er ikke modstandere af, at der skal være overbygning. Vi vil bare først gøre det, når det er realistisk. Vil der være plads til Ja, altså, har vi for mange elever? Nej, det kan vi ikke få. Fordi har vi for mange elever, så har vi rigtig god økonomi, og så kan vi bygge det. Så kan vi, altså, vi kan simpelthen ikke komme til at løbe tør for plads. Nej. Er der nogen, der tager kontakt til alle vores nye beboere her i byen? For jeg kan se, der er jo rigtig nogen her i aften. Og der er jo en del børn i hvert fald. Ja. Jamen, altså vi har gjort, hvad vi kunne. Vi har en kanal at sende ting ud på PT. Det er Facebook. Ja. Og sædler ved købmanden, sædler op i skolen. Det er det, vi har kunne magte siden i fredags. Eller det, ja. Ja, i mandags, hvor vi aftalte det, ikke? Altså, det er det, vi har kunnet gøre. Så har vi fået oprettet en hjemmeside. Der står ikke alverden lige nu. Men det er også jeres opgave at gå rundt og sparke døre ind og snakke til folk og kigge både på trehjulede cykler og barnevogne og sige, du skal forresten være engageret i det her. For flere af dem er jo ikke god til dansk og snakker i det, prøver sig dansk. Nej, det kommer de til. Ja, de gør der. Ja. Men de kan jo læse ind på Facebook, så... Nej. Men altså, det er rigtigt. Vi har en udfordring med at ramme alle. Og ja, der har vi ikke det system, som man har kommunalt. Som vi må hjælpe hinanden. De elever, der går i 6. klasse deroppe, skal ikke forvente, at de kan gå i 7. Hvis der er nok, der vil. Altså, jeg er på 5. klasse. Så kan trække nogle flere til, så kan 6. og 7. vel gå i klasse igen. Hvis der er en til at vi ikke har en 7. så forsvinder vi. Det finder vi ud af. Med det. Det er sådan noget, man kan sige til, at man gerne vil. Ja, og så tror jeg, det bliver en dialog med den forældregruppe, der har sagt, det vil vi gerne. Har vi overvejet at lave et spørgeskema, en interesse i, der kunne hedde,
hvad kunne få dig til at overveje at putte dit børn, eller sende dit barn på Ulbjerg Friskole? Så vi måske kunne få noget til at florere rundt, og hvis der er nogen, der sidder og tænker, om jeg vil gerne, hvis det er det her, der er fokus på, eller hvis det her det bliver en mulighed. Men hvis det ikke er noget, hvis det ikke er nogle idéer, vi får ind, for så vi måske prøver at ramme lidt bredere. Der kan godt være en, som man siger, jeg vil godt have mit barn i 7. hvis det er. Er det et arbejdsskole med? Ja, det tænker jeg også lidt. Det var ikke det, jeg sagde. Det var det, vi sagde. Det var det, vi sagde. Fordi vi kan ikke det hele. Jeg bliver bare nødt til at sige, vi kan ikke det hele. Og jeg kan godt se ideen i det. Men igen, en ting er at hente data. Men hvis vi skal bruge det data til noget, så skal der fandme også knaldes, tastes og sorteres og finde ud af, hvad er så den rigtige vej at gå. Fordi ulempen ved at gøre det, du ved om, det er, udeprofil og alt blablabla, og det er ikke det, der bliver tilbudt, så har vi ikke lyttet. Nej, men de kan måske sende os i en retning. Ja, det er med på, det er med på, men faren er også, at vi ryger 10 retninger. Ja. Men hellere, at vi har opmærksomhed omkring, at vi faktisk er her. Ja, jamen jeg er enig. Så ja, vi skal nok... hvem vil være med i arbejdsgruppen sammen? Christina, det vil du gerne. Yes. Så er vi 2. Og Karsten. Så skal vi bare lige... Også gerne en mand, fordi de der 2, de skal sidde. Ja. Men, godt. Og så har vi også været inde omkring det her med specialundervisning. Jeg vil lige tage den igen. Det er PPR, der hvis et barn i folkeskolen skal tildeles specialundervisning, så er det PPR, der laver det, der hedder en PPV, en pædagogisk-psykologisk vurdering, som siger, hvor meget støtte og hvilken støtte barnet skal have. Det er altså barnet, der får den PPV, det er ikke skolen. Og det vil sige, at den PPV kan vi også som friskole bruge til at søge støttekroner, ikke ved kommunen, men ved SU-styrelsen. Og så får man simpelthen støttekroner til specialundervisning. Og det vil være alt hvad specialundervisning kan rumme. Og så skal der jo laves en handlingsplan og så videre, og det skal evalueres fuldstændig, som det også bør ske i folkeskolen. Ja. Så det du siger, det er, at sådan som det er i dag, altså på skolen, jeg har en, der er special. Der har vi nemlig fået PPV på og fået tilkendt nogle ressourcetimer og så videre. De kunne så lige spare væk, det skal sige sidst. Ja. Men så det kommer egentlig til at foregå lidt på samme måde. Det gør det. Altså, der er jo ikke forskel på. Så kan friskolen, forskellen er, at friskolen kan gå i dialog med forældrene og sige, altså, vi har den her PPV, det er givet udløst den her ressource, det her det er det, vi kan tilbyde. Og så kan forældrene sige, det er ikke nok. Så kan man sige, jamen, det er det, vi kan tilbyde. Men det er jo en dialog med forældrene at sige, det er det, vi kan, ud fra den ressource, der er tildelt. Og hvis ikke vi kan stå inden for det, eller det vil sige, skolelederen kan stå inden for det, for skolelederen, der har et pædagogisk ansvar, også over for resten af klassen. Så med den ressource, der kan vi tilbyde det her. Kan forældrene til barnet gå med til det? Det er ikke sådan, at man hører resten af klassen. Det skal I ikke høre. Men er det den ressource, kan det løfte den opgave tilfredsstillende for det barn, så kan man jo have et samarbejde omkring det. Og ellers så kan man som friskole, i modsætning til folkeskolen, sige, men ellers så kan vi ikke løfte opgaven. Fordi der er også nogen, hvor man siger, jamen det her det er for tungt, og PPV'en siger måske 4 timer, det får man ikke tildelt. Så kan man sige, så kan man stå og være uenig med PPV'en. Det kan både skole og forældre være. Det er lige meget, for det er PPR, der laver PPV. Det er lidt vanskeligt med de der. Der er lige en ting omkring det med de her busser. Det vil være mit forslag allerede nu, at det er støtteforeningen, der køber de busser. Og hvorfor det? Jo, fordi hvis det er skolen, der ejer bussen, så må den kun køre med skolens elever. Jamen er det ikke også meningen? Jo, men ikke hvis fodboldklubben kan bruge den i weekenden og skal på
til kamp i Sønderjylland, eller til stævne i sommerferien, eller sådan noget, så må man ikke bruge skolens bus, eller støtteforeningens bus. Den må de bruge, hvis de betaler lidt for. Så der kan laves mange løsninger, og det tænker jeg, det er noget, vi kommer til. Men det er ikke noget, der skal være... Max, skal du ikke bare lige prøve? Jeg tror ikke rigtig alle, der ved, hvordan skolebussituationen er lige i øjeblikket. Bare lige for at få det kort. Altså, så folk er med på, hvorfor det er, at der bliver grinet, og hvorfor du siger, at det bliver nødt til at være bedre. Ja, altså, mit barn er dem, der skal hentes med bus, der bor tættest på Ulbjerg skole, og det er det barn, der bliver hentet som nummer 2. 3 minutter over 7. 3 minutter over 7 bliver hun hentet. Ja, det er ikke så tit, hun tager bussen i skole. Det er mere hjem, hun tager bussen. Men der kører bussen sådan lidt, som chaufføren synes, han skal køre en dag. Og sådan, så man kan ikke kun være sikker på, at barnet er hjemme til den rigtige tid. Der er mange sjove ting. Det endnu værre i Skalt. Der er ikke altid bussen kommer. Det kan være, at bussen har... Glemt ruten. Ja, der var lige en dag sådan, der var en rute mere, han skulle køre. Han var kørt hjem til føreren, og så må man så selv finde ud af, hvordan man kommer hjem. Det er ikke skolens skyld, det skal vi sige. Der er noget ballade, og jeg ved, Ivan og jeg ved, Malene, de gør en kæmpe indsats for at få det her til at fungere. Men der er også nogle gange, at der ikke er plads til eleverne i bussen, og så må de vente til den kører. Ja. Den store bus kører om morgenen, hvor de ikke skal med, og så den lille bus om eftermiddagen, hvor der ikke er plads. Men de må vel også kunne sidde op til en time i bussen. Så står de udenfor og venter mere end en time, så gør det ingenting. Altså, det her skolebus noget, det er så elendigt. Og jeg tror, det var Jesper Søren, der på et tidspunkt mødte direktøren til et arrangement, skoledirektøren, der også er landdistriktsdirektør, som på et tidspunkt, hvor vi sagde, der er jo ikke plads. Altså, hvorfor vil I lukke Ulbjerg, og så flytte alle børnene? Der er ikke plads i bussen, sådan noget. Og så siger han meget kægt, jamen så sætter vi bare en bus mere ind. Det sparer vi rigtig mange penge ved, ikke også? Vi kører bare nogle flere busser. Ja, vi køber nogle flere busser. Så derfor, det skal være bedre. Og det er også derfor, det er måske bedre, at der kommer nogen til at kigge på det, som er lokale, og som faktisk har interesse i at fungere. Vil der blive kigget på de der røde streger, der er nu, i forhold til Møldrup og Skalt? For jeg bor lige 2 mm forbi den røde streg på kommuneskiltet, så min datter kan ikke komme til mig, eller min søn, når jeg er der, fordi jeg bor i Møldrup distrikt. Så jeg ligger og flinter og kører frem og tilbage, helt snart der er et eller andet. De må ikke have lov at stå af op på Nørdervej og gå ned til os, fordi det er min adresse, der afgør, om de må køre med bussen. Så er jeg bare til at se, med den røde streg, går I op i den, eller vil man kunne lave en dispensation på 100 meter fra den røde streg i forhold til Skalt Møldrup? Altså, mit umiddelbare svar er, at hvis skolen har en elev på at køre en omvej på 100 meter, eller 500 meter, eller 1 kilometer, så kan det nok godt lade sig gøre. Igen, vi er meget afhængige af elevtallet. Og den ekstra elev, der bor lidt længere ude, kan faktisk betale rigtig meget af den der buskørsel. Men det vil jo også være en idé at så måske sprede det budskab i forhold til omegnen. At så siger, at vi er ikke interesseret i at rykke nogle flere ind. Jeg ved godt, at den time den er afgørende. Men... Må jeg svare? Ja. Fordi jeg tror ikke, Lotte hun søger efter det økonomiske. Nej. Du søger efter... Jeg søger efter det funktionelle. Må vi gøre det? Ja, det må vi. Eller så gøre. For det er vores busser. Det er vores busser. Det er støtteforeningens busser. Ja. Bund og grund. Altså, vi kører bare en elev i Sønderjylland, der skulle hentes der om morgenen, så måtte vi gerne gøre det. Ja. Altså, vi har ikke nogen kommunegrænse. Fjelse kører også til Ulbjerg. Ja, der er ingen kommunegrænser, der er ikke... altså, den der det er en farlig vejkategori, det er også os, der bestemmer, hvad synes vi er rimeligt. Det er også, altså, ja, alt, der er ingen regler. Den er rød streg, den er bare irriterende i et par år nu. Der giver nu bliver den endeløs. Jeg har nogle spørgsmål til skolebussen. Kommer senere. Så hopper vi lidt videre. Samarbejde. Ja, det er der også nogen, der har spurgt til. Netop det her med, jamen, er vi så bare os selv helt alene herude i Mølbjerg, og så er resten af verden onde imod os? Nej, resten af verden er ikke onde imod os. Der findes flere forskellige
foreninger for frie grundskoler. Og den vi har haft kontakt til, og den som jeg, det er faktisk ikke noget vi snakker om, men den som jeg personligt synes vi skal melde os ind i, netop fordi vi har haft kontakt til den allerede, fordi det er en af de store, det er den der hedder friskolerne. Og friskolerne, eller tidligere den danske friskoleforening, repræsenterer ca. 280 skoler i Danmark. Og der er rigtig god sekretariatstøtte fra dem. Det betaler man selvfølgelig lidt for, men ikke når man er nystartet selvfølgelig. De vil jo gerne have kunder i bæksen. Sådan der. Men der er lidt ligesom, at den nuværende skole bruger kommuneadministrationen, så har vi en administration, der ligger nede på Fyn. Men det er lige meget, alt fungerer over telefon og mail, og så kommer de til os, når vi har brug for hjælp. Så der er en god støtte ved friskolerne. Og det er alt lige fra vedtægter til budgetlægning til og juridisk bistand og så videre. Derudover så er under friskolerne findes der nogle netværk, og der vil vi meget naturligt høre inde i det netværk, der hedder de himmerlandske friskoler, som dækker, jeg burde selvfølgelig lige have tjekket op på, hvor mange der er, en 18-20 stykker. Måske lidt flere lige nu, der vokser lidt. Som alt efter om det er sekretærnetværk eller skoleledernetværk, dækker helt fra Klin op nord for fjorden, hvorfor det hedder Himmerland, men det gør det altså. Klim og Vibro nord for fjorden, og så helt over til Hadsund-egnen. Og Bjerregrav er med i det netværk, Ulits, Fjeldsø, Langsø er også med i det netværk. Så det vil være der, jeg tror, vi ender. Og der får man så al den støtte, som vi har brug for ikke at vi alle 280 skoler skal have styr på lovgivningen og sende høringssvar ind, eller brokke os til regeringen, når de laver noget. Og det gør de tit, laver noget for at undgå for mange friskoler osv. Så det er sådan en interesseorganisation. Det er også der, man nogle gange kan låne en ressource. Hvis man mangler en læsevejleder, så kan man jo høre i netværket, har I en læsevejleder, I vil sælge til os x antal timer. Eller hvad det nu er. Så det er sådan et godt netværk. Så vi har nogle ting. Om der er elevarrangementer på tværs af skolerne, det ved jeg faktisk ikke. Men i første omgang tænker jeg heller ikke, det er vigtigt. Jeg har for nyligt været til arrangement med min folkeskole, der var friskolerne også med. Så jeg ved, at man jo også kan deltage i ting, selvom man går på en friskole. Nok ikke lige så tit, man mødes med dem i Skals, som det foregår lige nu, hvor Fjordklyngeskolen jo selvfølgelig samler deres elever til mange arrangementer. Men det er jo igen en pædagogisk opgave, så det skal vi ikke blande os i, det klarer lærerne, når vi har ansat det. Der ser ikke ud til at være et helt store spørgsmål vedrørende det. Jeg kan sige for mig selv, da jeg gik i skole, jeg gik i Fjeldsø Friskole, der var et årligt arrangement, hvor vi orienterede os mod de andre skoler. Så ja. Sådan noget eksisterer der. Så hopper vi til punkt 11. Hvad så nu? Ja, og hvad så nu? Det er nu, at det gælder om at sidde på fingrene og klø naboen under armen, så han kommer til at række hånden op. Fordi, som jeg tror, jeg har sagt det, men jeg kan lige sige det igen. Vi får brug for hjælp til at løfte den her opgave. Vi får brug for meget hjælp, og hvis man har interesse i, at det skal lykkes, så skal man ikke holde sig tilbage og tænke, det går nok ubelejligt lige nu, og der er også, så sender de den der gode serie på Netflix. Hvad det nu er. Det må blive næste år, I ser Netflix. Så sparer jeg også nogle penge på det abonnement. Det er fedt. Så vi skal have nogen til at bytte ind på, hvad er det for nogle arbejdsopgaver, I kan hjælpe med. Det kan godt være, at der er nogle arbejdsopgaver, som vi ikke har tænkt over, vi har brug for hjælp til, men hvor I tænker, det der, det er jeg skide god til. Så vil vi gerne vide det.
hvis der er noget, som jeg er kommet forresten hjem, og så kommer jeg til at tænke over noget. Har I tænkt på det? Det kan da godt være, at vi har tænkt over det, og vi har ikke kunnet nævne det hele i aften. Men det kan også være, at vi ikke har tænkt over det. Så vær nu ikke bange for at melde ting ind til os. Og vi har ikke mange kanaler, men vi har én. Vi har en mailadresse. Vi skal nok offentliggøre den sådan skriftligt ud på det der Facebook også. Men den er ret nem. Den hedder nemlig info@ulbjergfriskole.dk. Og den virker ikke endnu. Men Tommy har lovet, at senest en time efter han har forladt matriklen her, så virker den. Så hvis vi nu sender Tommy hjem nu, så virker den kl. 10. Så fra i morgen kan I bruge den adresse. Og vi har brug for nogle arbejdsgrupper. Nu havde det været rigtig smart, hvis jeg havde noteret arbejdsgrupperne løbende. Men Kasper har brug for en arbejdsgruppe, der vil hjælpe ham med at arbejde med bygninger. Og det er vigtigt. Er der nogen, der allerede nu tænker, jeg har brug for at være med i Kaspers arbejdsgruppe? Og det er nu, vi skal have nogen. Jeg skal nok hjælpe, men ikke at sidde hver uge. Og Ole og Thomas er med første omgang. Og Torben og Sten og Hemika. Ja, der var... Det er fedt. Ja. Så skal vi have en arbejdsgruppe, der vil hjælpe med at få styr på ikke økonomi, altså lægge budget og sådan noget, det er ikke det, den skal lave, men at få fundet ud af, hvordan opretter vi egentlig selskaber, og hvordan får vi egentlig lov til at samle penge ind på nogle bankkonti, uden at vi skal svare skat af det, fordi de tror, det er personligt, og alt det her. Så nogen, der kan arbejde lidt med nogle penge, det vil også være. Og man behøver ikke have forstand på det. Man skal bare gide og lave indsatsen for faktisk at gøre noget ved det. For har vi ikke nogen bankkonto, så kan vi ikke betale en skoleleder, og så kan vi lige så godt stoppe nu. Og vi skal nok finde ud af, hvem fra initiativgruppen, der bliver tovholderen. Men vi skal have nogle flere med. Om ikke andet så er nogle navne, så tager jeg hjem og spørger den der, som er, altså, jeg vil gerne følge op med en, der har, altså, jeg har hørt, der bliver sagt revisor, regnskabsførere, sådan nogle folk. Er der nogen af dem, der kan hjælpe med den slags? Og det er ikke det samme som, at man så bliver bundefanget til at være kasserer for en friskole resten af sit liv, fordi i det øjeblik, vi er i drift, så er der jo ansat personale, der gør det. Vi har brug for det. Ja. Blandt andet. Det var nok det. Men det har jeg hørt, at Jakob... Når Michael kommer hjem, så siger hun, Jakob, du har sagt ja. Godt. Og Jakob vil rigtig gerne have nogen at spare med. Ja, det går jeg ud fra. Ja, det skal også tage sin tid. Må jeg bare lige hurtigt... nu rækker jeg bevidst ikke hånden op. Men Mette foreslog det der med at lave et spørgeskema. Kunne man tænke sig, at man kunne lave et spørgeskema tilsvarende, hvor man ligesom starter med at få folks fulde oplysninger, og så kan man skrive ind der, hvad det er, man godt vil hjælpe med. Og så er der også et spørgsmål, jeg kunne godt tænke mig at være med i nogle af de her arbejdsgrupper. Altså jeg tænker, så får man det lidt ud, og så kunne man dele det i alle Ulbjergs kanaler. Ja. Fordi jeg tænker, det kan også være, at der er nogen her, der ikke gider at sige højt, at de godt kan finde ud af tal, fordi der er chance for, at der er 2 andre foreninger, der spørger os. Ja. Det var bare lige en tanke. Ja. Og jeg vil heller ikke have, at alle vil få fyldt alle poster ud, men det er mere det med. Og jeg tænker også, at de fleste vil have det godt med, at vi går herfra
vidende, at der er faktisk nogen, der arbejder videre med ting. Og det gør det nemmere at få fyldt det op. Fordi det er svært at være den første, der melder sig. Det er altid nemmere at være nummer 2, nummer 3 og nummer 4. Jeg tænker også bare det der med spørgeskemaer, så når de giver bare en unødig arbejdsbyrde til den gruppe, der sidder deroppe, der i forvejen skal arbejde helt vildt hårdt, at de skal sidde og sortere spørgeskemaer igennem. Christina. Når vi er lidt tidspresset, så synes jeg bare, at vi måske skulle fokusere på det, der er vigtigt lige nu. Ja. Og det er bygning og økonomi, der er vigtigt lige nu. Og hvis der er en mailadresse, så kan man jo bare sende alt det, man har tanker ind. Så er det nemmere at sortere det ind og skulle til at distribuere spørgeskemaer og sortere i den info. Tænker jeg, det umiddelbart. Men alle har simpelthen til opdrag at gå hjem og finde ud af, hvem er det, der kan noget med tal, hvem er det, der kan noget med... Og dem der er bare sådan lige... Hov, der var 100.000, dem skal vi da lige bruge til friskolen. Dem har vi også brug for. Ja. Mindre kan også gøre det. Jo, mindre kan også gøre det. Mindre kan også gøre det. Ja. Må jeg sige noget? Ja. Jeg kunne godt prøve at lytte noget mere om, hvad de forskellige opgaver det var. For eksempel, nu siger du bare økonomi, så er det ligesom sådan. Men ikke nu, men altså som hvis vi får det skrevet ned, hvad er det for nogle arbejdsuger, du får? Det er sådan konkret. Ja, vi skal lave nogle underpunkter på hjemmesiden. Og det er også for dårligt, at vi har vidst, at det her kom i 2 år. Hvorfor har vi ikke forberedt? Men det var sådan lige midt i det hele i fredags. Vi skal faktisk lige til at lave. Så vi er, og det håber jeg, at I bærer over med os, at vi er sådan lidt vævende en gang imellem. Vil du sige noget? Jeg vil gerne være med. Nej, jeg er ikke med. Jo, jeg er med. Men det, i bund og grund, skriver jo lidt, det er jo til alt. Det er jo også den, der siger, jeg vil gerne bage en kage, hvis I skal holde et eller andet, eller I skal op og lave noget, eller ikke noget. Ja. Så i bund og grund er det jo alt. Ja. Det er også den, der er kommet med middagsmaden, når der går 10 mand på arbejde, gør et eller andet, eller sidder i et møde til 3 ud på natten, og laver en kage til dem, eller hvad det er jo. Det er jo alt det. Ja. Sådan en ressourcebank. Ja. Ja. Og det er jo også sådan en ting, folk skal slukke en mail, at hvis de får brug for en kage, så vil jeg gerne have det. Ja. Og netop alle de der underlige idéer, altså, ja, og igen, jo mindre vi skal finde på, jo nemmere er vores opgave. Det er nemmere at få en god idé, og så sende den videre til den anden. Det var bare fra Rasmus Jessen i går, hvor han sagde, hvis jeg kan hjælpe med noget, så vil jeg gerne stille med de 8 unge mennesker, der arbejder ude ved mig en hel lørdag, hvis det skulle være til nogen hjælp. Jeg tror, så har vi... Det er jo det om arbejdsgruppen. Jeg tænker, vi lukker arbejdsgruppen der, og kom lige og prik til os. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der lige regner med, at vi er hjemme lige med det første. Så kom lige og prik til os her efter mødet, hvis I vil sige noget mere om det. Så, Kasper har været lidt inde på det. Hvis man nu tilfældigvis kender en, der er søn, eller datter, eller far, eller mor til en, dem der sidder i det der byråd, så skal vi kunne tælle til 16. Det kan godt være, at børne- og ungeudvalget, de har en holdning, men hvis byrådet mener noget andet, så er det dem, der bestemmer. Og vi skal kunne tælle til 16, og vi skal kunne tælle sikkert til 16, det vil sige helst 20. Der synes, at vi skal have lov til at bruge bygningen, hvis vi kan bruge bygningen. Det kan simpelthen ikke passe, at i en kommune, der bryster sig af at have liberalt flertal i byrådet, vil lægge hindringer i vejen for privat initiativ. Så I bliver simpelthen nødt til at begynde at bruge jeres netværk og sige, kan det virkelig passe,
jeg lige vil sige, den eneste, der er helt fuldstændig tilgivet, hvad det angår, det er Enhedslisten. Men alle de andre partier, de skal simpelthen gå ind og sige, hvorfor vil I nægte os at klare os selv, når I vil gøre det for os? Når I vil hjælpe os, hvorfor må vi så ikke selv? Jeg har fået en fra Venstres gruppe til at sige, jamen, der ikke bor her i Ulbjerg. En fra Venstres gruppe til at sige skriftligt, at selvfølgelig skal vi have lov til at købe skolen, hvis vi kan bruge den. Carsten siger, at han har et par stykker også. Han troede, han havde hele gruppen. Men der bliver han klogere, så han skal til at arbejde noget mere. Ja, det er godt, Carsten. Det er godt. Men Venstre er bare ikke helt nok. Vi skal simpelthen... Og det gør jo ikke, at det er en enstemmig beslutning. Hvis nu vi hver især trækker i alle de tråde, vi har, og presser de steder, vi kan, og truer med alt, hvad vi overhovedet kan. Vi skal kan tælle til 16, for at vi kan være sikre på, at de vil hjælpe os med bygninger, eller grund, eller... Fordi hvis ikke vi kan bruge bygningerne, så skal... Ole, var ikke dig, der sagde, det er også dem, der skal godkende en byggetilladelse. Ja, det er også kommunen. Vi skal kunne tælle til 16 derinde, for at vi er sikre på at få den hjælp, vi har brug for. Og det er jeres opgave. Spark døre ind i den grad. Læserbrev. Holdning. Gør det så godt. Viborg Kommune bryster sig af at have den værdi, der hedder ordentlighed. Det bryster de sig af. Vi kan vise dem, hvad ordentlighed det betyder. Det kunne jeg godt tænke mig, at vi faktisk viser dem, hvordan gør vi det her. Vi kan godt være stærkt uenige i, hvad de har besluttet. Vi kan godt gøre det ordentligt alligevel. Have et fornuftigt sprog, fordi der er ikke nogen, der tager folk, der skriger, alvorligt. Er det ikke noget med, der er kommunalvalg næste år? Jo, det er bare lidt for sent næste år. Men man kan jo. Det var. Altså, jeg tænker da bestemt, at det kan bruges til noget. Ja. Ja. Så er vi faktisk under eventuelt. Var det næsten ikke også det? Det var det. Yes. Ja. Jeg kan på vegne af hele lokalrådet, tror jeg i hvert fald, jeg har ikke spurgt, men jeg er ret sikker på, jeg kan sige, at selvfølgelig ønsker vi os en velfungerende og en god skole i Ulbjerg. Det er et kæmpe stort ønske. Jeg blev ringet op af en journalist fra Viborg Stift Folkeblad lige som beslutningen, der var taget i fredags. Og jeg sagde til ham, at på en måde så var det faktisk rarere med en lukket skole end med en lukningstruet. Fordi en lukningstruet skole, den sætter alt i bero. Så er der ikke nogen, der gider at bygge et hus eller købe et hus. Der sker ingenting, fordi det skaber usikkerhed. Og usikkerhed, det er dræbende for sådan en lille by som Ulbjerg. Så en ting mere, vi virkelig ønsker os fra lokalrådets side, det er også bosætning. For vi skal have nogen til at flytte til. Fordi kommer der nogen, der flytter hertil, så får man skabt en positiv spiral, så kommer der flere, der flytter hertil. Det kan ikke passe, fordi vi har alt at byde på. Vi skal bare have dem til at komme. Der kommer nogle få. Det er bare ikke nok. Der skal flere til. I forlængelse af det, Kirsten sagde, så synes jeg, der er en opgave, som er ufattelig vigtig i forhold til en kommende friskole. Og det er at få fat i de udenlandske familier. Mange af dem er jo østeuropæere fra Ukraine eller Litauen, eller hvor de nu kommer fra. Men de gider vores samfund. De gider tage del i vores foreningsliv. Vi kan se, nu har vi haft ringlefest, hvor mange af dem kom. Det er jo virkelig fantastisk fremmøde, men de skal også sende deres børn i skole her. Så vi skal ud og have fat i dem og sige, vi har et godt tilbud til jer. Og det gælder jo også alle dem, I kender, som kunne have lyst til at flytte til Ulbjerg. Fordi vi ved jo også godt, hvis vi kigger igennem Borgergade, der er nogle huse, der måske, for at sige det pænt, de trænger lidt. Det er nogen, der har boet der i mange år. På et tidspunkt, så bliver de til salg. Og det behøver jo ikke være en eller anden bolighej fra Randers, der køber et hus for at leje det billigt ud, eller for at tjene gode penge på det. Det kunne lige så godt være en udenlandsk familie, som gider at købe det, fordi det er de råd til,
der kommer de til et samfund, hvor der er noget at byde på for dem også. Fordi så får vi skabt den gode integration, og vi får skabt et levende landsbysamfund. Og jeg tror, at dybest set, så kan vi godt være ærlige, vi er afhængige af dem. Så vi skal også have dem med. Så vi skal gøre alt, hvad vi kan, for at de også vil sende deres børn i Uldbjerg Friskole. Jeg vil bare gerne rose arbejdsgruppen. Jeg synes, det gør et kæmpe stykke arbejde. Er det slut? Det er ikke et spørgsmål. Her i Kringleugen, så blev jeg simpelthen så forbandet over, at når man står selv og ikke er med i en gruppe, at der ikke kommer en og banker på, vil du med? Så jeg bankede hele Tingvej op og fik lavet et fodboldhold. Og mange af de her mennesker, de har så også de har snakket sammen siden, og vi har snakket med dem. Jeg tror, vi er nødt til at banke på inde ved naboen og spørge, vil du med, når der er nogle ting. Og så savner jeg gadefester. Jeg anede ikke, hvem der var ude på Tingvej. Mine 2 naboer, jo. Og så er det polakker og ukrainer, og det er mennesker, jeg ikke aner, hvem er. Vi er nødt til at banke på inde ved naboen. Det hjælper ikke med en selv. Kom til det møde. Man skal hentes ved døren. Kom med. Bare roligt, jeg får det bag ved dig. Jamen, du har med. Du var ikke med på vores fest. Men det er så heller ikke så nemt for os, at bo på landet. Man ikke bor helt inde i byen. Er det så? Det er heller ikke nemt, for man ikke bor inde i byen. Nej, vi bor Jeg tror, Max er det sidste år. Og jeg er ikke. Jeg tænker, at man måske godt sidde og lige få en kaffe. Ja, Kaffe bagefter. det tænker jeg også. Udlægge nogle idéer, ja, det tænker som jeg også. man kan sende på mailen i morgen. Vi smider ikke nogen ud. Det gør vi nok på et tidspunkt. Men vi smider ikke nogen ud lige nu. Så bliv hængende, hvis I har brug for det. Hvis I har flere mere interessante. Ellers så vil jeg på hele initiativgruppens vegne sige tusind tak, fordi I kom. Jeg vil... lad nu være med at lade det være torsdags aftens underholdning, det her. Det skal være startskud til en kæmpe indsats fra jer alle sammen. I har alle sammen noget, I kan bidrage med. I har alle sammen noget, I kan gøre, så vi kommer videre. Om ikke andet, bank på naboens dør og sige, du skal forresten gøre. Ja. Men tak for jer. Kom godt hjem.